Der findes jo heldigvis rigtig mange superhelte, og vi kender en hel masse af dem. Når vi også der ser amerikanske film engang, men vi kender mange af de her superhelte. Og det er så nogen, der kommer flyvende, eller bare kommer ind fra venstre, og så klarer de ærterne, som regel sidste øjeblik. Der er masser af store konflikter, og så pludselig så får de vendt bøtten lige til sidst, og det er jo herligt. Og vi har jo altså også en superhelt, som vi kan sætte vores lid til. Og en af de superhelte, som jeg kommer til at tænke på, som jo er en af mine store helte, det er jo en, der er sådan lidt nonchalant, når han præsenterer sig, så siger han, My name is Bond. James Bond. 007. Og der kunne man måske have forestillet sig, at det her var gået lidt anderledes, hvis vores superhelte havde haft den samme approach og kommet ind til forhandlingsbordet og sagt, mit navn er Bond. Anders Bond 007. Og nu ser vi i hvert fald synge sammen, der handler om det superhelt, og så det, han er oppe imod. Og her, det er det, vi slutter med.